og velkommen til Vibekes 5 minutter, som i dag skal handle om, når det faglige overhaler dig. Når alle de andre i klassen, eller hvad det nu kan være, hvor de faglige udfordringer de melder sig, hvor det bare bliver for svært, og man bare oplever, at man kommer bagud. Der kan være rigtig mange årsager til det. Min udfordring lød, som jeg fik af en, der kigger med derude, det var, hvad med børn med dysfasi, som gør det svært at tale, men jo tit er vældig kloge børn. Og på mange måder har de ligheder med børn, både med ADHD og autisme, fordi det også tit er meget kloge børn, der er inde bagved. De vanskeligheder, der nu gør, det kan være svært for dem at få det ud, som de sidder med. Jeg har været både lærer og støttepædagog, og specialunderviser og specialklasselærer for børn, som på forskellig vis har synes, det faglige var rigtig svært. Nogle på grund af IQ, nogle på grund af ordblindhed, nogle på grund af dysfasi, nogle på grund af ADHD og nogle på grund af autisme og hvad det ellers har været. Og det jeg har arbejdet med, det er ikke så meget, hvorfor har de vanskeligheder, de har, men hvad er det, de har brug for af os som lærere eller som støttepædagoger. Og det som jeg fik på nogle store elever i 7. klasse, tror jeg, og jeg havde dem hele vejen til det gik ud, der var det min opgave at tage dem ud af undervisningen nogle timer om ugen og sende dem ind igen. Og i starten, så brugte jeg tiden på at indhente. Hele tiden at indhente det, klassen havde nået, så ikke de var bagefter. Men det gav jo ikke de her elever nogen som helst tilfredsstillelse til deres kloge hoveder. Så derinde var alle de kloge tanker var. Fordi når klassen sad og rækte hånden op, så havde de her drenge jo stadigvæk ikke lavet det. Fordi det var de ikke kommet til, vi skulle først lave det dagen efter. Så jeg tænkte, jeg bliver nødt til at ændre strategi, hvis de her elever ikke skal ende med en følelse af, det er lige meget. Det er lige meget med at lære. Jeg skal ikke bruge det til noget. Nogle gange gider læreren jo ikke engang ret stilen, fordi fremlæggelserne har været, inden jeg får lavet min. Så jeg fik lavet et rigtig godt samarbejde med læreren om, at de her drenge og jeg arbejdede forud. At vi fik ugeplanen for næste uge, og så lavede vi det, de andre ikke havde fået for endnu. Så når klassen kom til gennemgang, så kunne de her drenge også række hånden og sige, det ved jeg. Vi skulle lære ord på en helt anden måde. Vi skulle ikke bare sidde med grammatikbogen og lære side efter side. Vi skulle hver gang bruge ordene til noget. Og nogle gange var det med billeder, nogle gange var det med ting, og nogle gange var det med en aktivitet af en eller anden art. Ordpuslespil for eksempel. Eller sådan nogle lege, hvor man skulle forklare om det her ord, så skulle den anden på et andet sprog gætte, hvad det var for et ord. Vi lavede alle mulige ting for, at de vidste, hvad det her er. At de kunne huske, hvad hund på tysk hed, når de havde tysk næste gang. At de kunne huske de her gloser. Fordi når det der læste ord ikke giver så meget mening, så er du nødt til at få det ind på en anden måde. Og min opgave, og jeg synes faktisk, den lykkedes i det store hele, det var, at de her elever prøvede at komme foran. Elever i de mindre klasser, som jeg har været støtte for, og også min egen, kommer nogle gange med tårerne ud af øjnene og siger, det er håbløst. Jeg indhenter aldrig de andre. De er 7 sider foran i matematik. Jeg har set børn, som har elsket matematik, pludselig går over til den anden grøft og hader matematik. Alene viser det sig af den ene grund, at det er blevet håbløst. Det er blevet håbløst at indhente de andre. Det er blevet håbløst nogensinde at få lov at række hånden op og sige, det ved jeg, det bliver 27. Så det kan ikke længere betale sig, så de giver op. Prøv at forestille dig at have et vildt klogt hoved, og så give op. Fordi det ikke kan betale sig. Fordi de her børn har ligesom alle andre børn, ligesom alle andre mennesker, brug for den der bekræftelse af læreren, siger, kan nogen godt gået. Flot, at du har lavet det. Men det kommer ligesom aldrig. For når man gennemgår det, så er klassen jo meget længere end en selv. Så har jeg lavet en aftale med nogle elever. Jeg har sat et klistermærke uden på deres bog, så også de kan ses, når der er vikar og sådan ting. At denne her elev kun skal lave 2 af hver opgave. Hvis der nu er 10 gange stykker, 7 gange 9, 9 gange 40, 40 gange 2, og så videre derudaf, så skal eleven lave 2. Og så gå videre til næste opgave. Pludselig bliver det sjovt. Pludselig bliver de her elever hvad? Er du kun kommet til opgave 2? Åh, jeg er kommet til opgave 4, var det vildt. Fordi at de fik den der sejrsros, jeg kan noget først. Den største gave til nogle af de her børn, det er at blive først færdig. Og det sker aldrig, hvis ikke de får lidt hjælp. Så det her er et rigtig godt råd til jer, som er støttepædagoger og lærere og forældre. Prøv at hjælpe jeres barn til at komme foran. Lad være med, hvis I 7 sider bagud, så skriv til læreren, jeg fratager hermed mit barn for de sidste 6 sider.
Eller jeg har vedtaget med mit barn, han bare skal lave en af hver, til han er oppe på klassen. For ellers mister man fuldstændig mod. Det er så vigtigt, at man har en oplevelse af, at man hører med, og at man kan, og at man får det der godt gået fra læreren. Og det får man bare ikke, når man er syv sider bagud. Der er også nogle andre ting, jeg lige kan nå på lidt overtid her. Og det er sådan nogle ting som, lav en analyse. Lav en billedanalyse. Det er det værste, der kan ske for mange af vores børn, fordi man skal tænke abstrakt. Når læreren spørger, hvorfor tror du, han brugte rød, så er det logiske svar, fordi han kan lide rød, eller fordi han synes, det så pænt ud. Alt det andet, det er noget, man skal lære mekanisk, og det giver bare ingen mening. At når man bruger rød, så tænker man på kærlighed, eller krig, eller blod, eller hvad det nu kan være. Det skal læres mekanisk, og det er et kæmpe arbejde for både læreren og støtten og forældrene, hvis det her det skal blive noget, man forstår, og noget, man kan arbejde ud fra. Og man skal arbejde med det. Man kan ikke bare bruge bogen, når vi taler med de her børn, eller om de her børn. De skal have det på deres helt egen måde.